velkommen til Bob og Gertrud Showet! Og i dag der har vi besøg af en særlig gæst, og han hedder Emo Bob. Emo Bob, og han er min bror. Så lad os give en stor varm velkomst til min bror. Kom så. Kom nu. Nej. Emo Bob, du er nødt til at komme ud. Kom nu, du på. Nej, kan det ikke vente en dag. Hvad laver du? Hvorfor er der blod? Ej, nu kommer du så herind. Hvordan? Emo Bob er træt. Ja, måske er han bare lidt trist. Trist, hvorfor er du trist? Ja, hvorfor er du trist? Jamen, det er fordi, jeg har den her ekstra hånd. Nå. Og jeg har prøvet at skære den af. Au, hvorfor det? Fordi jeg er emo. Nå. Hvad vil det helt præcis at sige at være emo? Det er det, jeg gør. Det er det, jeg er. Emo. Vil du ikke lige skære hånden af? Jeg gider ikke. Bob, det må du altså ikke gøre. Det er ikke, vi har tv. TV. Okay, måske efter show, så gør jeg det. Det var så Emo Bob! Yay! Farvel. Farvel. What? Og det var så vores særlige gæst i dag. Jeg er så glemt noget herinde. Hvad har du nu glemt? Det er min fødselsdag i dag. Nå. Skal vi synge på 3? 1, 2, 3. Tillykke. Kom nu med. Tillykke. Nej, ikke så meget glad. Der kommer også solskin. Nå, det var jeg næsten ikke så glad for. Det var så dagens show med Bob og